Jonas? Ja? Prøv lige her. Prøv se, den der monster. Det er derfor, du ikke skulle nogen damer. Prøv at tjekke ind den vilde blonde, jeg fik med hjem i går, ikke? Du er simpelthen for kikset. Hun var fandme okay, men du skal jo ret. Ja, men du skal seriøst virkelig snart have en dame. Hvad mener du? Dame eller ej, mand. Satan, jeg har ondt i maven. Jeg sagde, du ikke skulle Jonas. købe den der China-box. Du har faktisk glemt det blad. Min ven, han har lidt maveproblemer. Okay, hvad fejler han? China Fox. Okay. Nej, tak. Når jeg henter den nye fra apoteket der? Ja. Ja, hun er altså lidt over din standard, men jeg vil gerne hjælpe dig. Tror du virkelig, jeg har en chance? Ja, mand. Helt sikkert. Nu hvor du endelig har en pige i sigte, så skal vi også give det en chance, synes jeg. Ja. Godt at se dig igen. Jeg skal bare det med. Okay. Hov. Det der, det er til rigtige mænd. Jeg tror, du skal derned. Hun er det små. Medarbejderen, ham skal du ikke tage dig af. Du har stadig en chance. Jeg ved sgu ikke helt. Jeg ved ikke, om jeg kan overvinde ham. Nu tager du dig sammen. Selvfølgelig kan du det. Bare mere selvtillid. Selvtillid, det er det, du mangler. I morgen så går du ned, og så spørger du om en date. Det er jeg sgu ked af. Men der er andre fisk ude i søen. Du skal bare med mig i byen, ikke også? Ja, altså. Du har fået en besked. Hej, det er Anna nede fra apoteket. Jeg har fundet din pung i butikken, og dit nummer stod i den, og så tænkte jeg, at du nok gerne ville have den. Jeg tænkte, at vi måske kunne mødes i parken. Yes! Take my hand and come with me because you look so fine that I really want to make you mine.
say you look so fine that I really wanna make you mine. 4, 5, 6, come on and get your kicks. Now you don't need the money when you... Hvad fanden laver du her? Ved du hvad? Jeg har luret dig, og du får ikke Anna. Hun er min. Glem det. Ved du hvad? Du er en rigtig mand. Så slår du mig. Hey, undskyld, har du ventet længe? Nej. Jeg sad bare og læste i mit blad. Nej, fedt. Du læser også den? Ja, Jeg er helt vild med. det er også. Nå ja, forresten. Pungen. Nå ja, det er rigtigt nok. Ja, det var ikke kun derfor, jeg kom faktisk. Det var heller ikke helt kun derfor, jeg ringede. It always occurs to me how lovely you look today, and just how you smile that way makes my heart melt. And it seemed like just yesterday when you stole my breath away.